Velkommen til Tåsinge Musikmuseum. Kom og oplev fortidens toner og dyk ned i den musikalske historie om lokal spillemandsmusik, instrumenter, noder og fascinerende historier fra dansestuerne på Tåsinge. Vores museum er dedikeret til den folkelige musik og dens instrumenter. Det er hjemstedet for en imponerende udstilling af instrumenter, som er indsamlet gennem et helt liv af den passionerede Bent Nielsen. Han er født og opvokset på Tåsinge og således en ægte tøsing. Bent elskede folkemusik, og hans enestående samling adskiller sig ved, at alle instrumenterne har en fortælling om de mennesker, der har spillet på dem eller lyttet til dem. På Tåsinge Musikmuseum kan du også få historien om 4 generationer af spillemænd fra Bregninge, hvor hele familier var dedikeret til musikken. De 4 lokale spillemænd har præget Tåsinges musikalske arv, og deres godt slidte nodehæfter kan stadig ses på museet. Stedet huser også en omfattende nodesamling fra dansestuerne på Tåsinge med omkring 60 kasser i alt, som nu bliver arkiveret og digitaliseret af frivillige, så de bliver tilgængelige for alle musikinteresserede. Tåsinge Musikmuseum er et vindue til en svunden tid, hvor du kan møde den stolte danske tradition for spillemandsmusik. Med museets imponerende samling kan du opleve musikinstrumenter og noder, som har glædet mange generationer på Tåsinge. Velkommen på Tåsinge Musikmuseum, som er en del af Tåsinge Museum.